Hej, jeg er Crusher Gaming, og måske kommer der lige noget ned her. Sådan det! Jeg skal nok ikke den for tæt på. Okay, nu skal jeg med. Sådan. Velkommen til YouTube. I dag, der skal vi sådan set spille for helvede. Og jeg har tid på den her gang, så jeg kan se, hvor meget jeg egentlig har spillet på. Så, eller spillet, men jeg kan i hvert fald se, hvornår jeg har for lang tid, og hvordan og hvor godt og hvor fedt det egentlig har været. Og at spille med jer for helvede. Eller ikke spille, men altså. I kan jo selvfølgelig se. Lige nu, så fucker det op med mig lige herude i studiet. 2 sekunder. For helvede, man lorte keyboard. Sådan. Jeg er Crusher Gaming. Ja. Og ja, altså. Nu synes jeg bare, vi skal spille. Jeg lavede en video her i går. Det skal også sige, at jeg lavede faktisk en af i dag også. Men det fucker så op. Ja, så. De videoer har simpelthen ikke været ude, fordi at, de har jo bare været for lang tid. Så ja. Men i hvert fald så har jeg i hvert fald lavet en ny verden, fordi jeg synes, det var sådan lidt nede, at vi bare skulle. Ja, altså. Bare på grund af, at så bare skulle se på noget andet og alt muligt. Men hvis I selvfølgelig gerne vil have den anden verden her, som I altid har været på i de to episoder her, så synes jeg bare, at vi skal. Ja, altså. Ja, spille videre på den. Eller så skal vi bare starte på en ny frisk. Og det er jeg i hvert fald det, jeg tænker på. Og lave, hvad hedder det, lave en ny verden her. Så det synes jeg bare, vi skal gøre. Jeg har signeret en anden verden her. Og jeg bruger Minecon 1.7.2. Og lige nu så er der en lille smule lag, fordi den lige skal finde ud af det her crap her. Jeg gik mod den retning her sidst. Og der døde jeg ulve, fordi jeg åbenbart lige begyndte at kaste en boner efter dem. Det var måske ikke særlig fedt at gøre. Men ja, der var i hvert fald heste i den retning der, så det synes jeg bare, vi skal gøre. Eller gå retning i. Eller, gå den retning i, ikke? Det er flot. Sådan der, hej Blæsvort. Det er lidt svin. Men ja, altså. Jeg har faktisk overvejet måske installere nogle mods. Ja, det har jeg sagt, men det var noget andet, jeg gerne ville have sagt på det her tidspunkt nu. At jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan, eller hvornår de kommer ud. Men jeg håber selvfølgelig, de kommer ud på et eller andet tidspunkt, så jeg kan få noget. Ja, altså, jeg kan få timbermodden, så jeg kan måske skifte, eller skaffe noget hurtigt træ på et eller andet tidspunkt. Og hvis I har nogle interessante mods på et eller andet tidspunkt, så må I meget gerne skrive dem i kommentarerne. Fordi jeg kan sgu ikke rigtig finde på andet end shieldmodden og timbermodden. Måske også Tree Capitator, men okay, det er også noget hen ad timbermodden, men altså. Bortset fra, at man plejer at få saplings i timbermodden. Altså, var det Tree Capitator. Jeg tror faktisk, det er Tree Capitator. At man får alle saplingsene og sådan noget. Men ja, altså, hvis der er nogen, der er interesseret i, at jeg skulle lave en tutorial om, hvordan man egentlig installerer mods, så må jeg meget gerne skrive det ned i kommentarerne, fordi så er jeg frisk. Fordi jeg vil gerne have lagt så mange videoer ud på det seneste, men ja, altså, jeg var jo fuldstændig smadret efter i forgårs. For det er jo nytår, jo. Det var rimelig fucked. Så. Det var sgu hyggeligt nok, det var det sgu. Det var sgu hyggeligt. Fem godt lide. Det var faktisk også meningen, at der skulle komme en vlog ud. Og også bare lige advarede folk med, at der ikke kom nogen video ud med. Rigtigt. Men det kom der simpelthen ikke, fordi jeg sad i en bil, og ja, jeg mistede dataforbrug, så det var sådan lidt nederen. Så det var måske rimelig fucked. Nej, det gjorde jeg ikke, det der fucking sandbox, altså. Ej, jeg gider sgu ikke at smide dem ud. Så bare lige have. Nej, vi skal faktisk have nogle flere. Sådan der. Fordi så har vi nogle flere af dem her, fordi vi skal faktisk have lavet en hel masse lort. Vi skal have lavet sådan nogle der. Vi skal have lavet en skovl.
skal have lavet sådan en der, og vi skal have lavet et svær. Det kan vi lige så godt gøre igen her, fordi at fordi vi kan. Nå ja, sådan en der, som vi lige skal bruge der. Jeg ved ikke hvorfor, men nogle gange så er det der med holdbaren der, det er pisseirriterende. Hvad fanden snakkede vi egentlig om sidste gang? Sidste gang, der var I altså ikke med, men hvad fanden snakkede jeg om? Fordi at, jeg kom i tanke om, jeg kunne lige så godt snakke om alle de ting, som jeg ikke rigtig nåede i år. Jeg fortalte om, hvad for en, hvis der er nogen, der er interesseret i, hvad for en, ja, hvad for et tastatur eller en mus jeg bruger, så kan jeg fortælle jer det. Det er et Rockcat Isku tastatur. Og dens medfører er det nok ikke. Det er faktisk Kova. Kova. Kova, mener jeg, den hedder. Kova Plus. Nej, Kova mener jeg bare, den hedder. Det er rigtigt medføren mus, der faktisk må høre med. Men den har jeg simpelthen ikke, jo. Fordi jeg fandt en endnu bedre en, der faktisk hedder faktisk noget af det samme, som den musen hedder, der medfører til det her Isku-tastatur. Men den hedder Rockcat Kova Kova Rockcat Kova Plus. Og det er jo et vildt interessant og fedt ja, altså virkelig, virkelig awesome. Virkelig awesome mus og keyboard. Jeg kan godt fortælle jer, hvad jeg bruger af, hvad hedder det, hvad fanden jeg egentlig bruger af, hvad hedder det, mikrofon. Jeg bruger en lille, meget meget lille mikrofon, tro det eller hvad. Det er bare sådan noget, som GSP Gaming har, eller Brian from Denmark er. Og, eller, ja, man har. Det er det ikke. Overhovedet ikke. Altså, man kan slet ikke. Altså, jo, det kan man godt. Man kan i hvert fald godt se for i hvert fald forskel i, at, at de to ting der, de har altså ikke noget til fælles overhovedet. Jeg ved sgu ikke rigtigt, om de har noget med forskellen med lyden, eller hvad det er. Men, det, altså, ja, og det er bare altså. You know what the fuck are you, altså. Der er noget, jeg vil sige noget diamant, fordi så æder man ikke dyb og heldig, og det er sindssygt, mand. Og noget iron dernede også. Jeg ved ikke rigtig, hvor fanden vi skal gå hen, fordi jeg mangler faktisk nogle får, og det er pisse irriterende, de høns der. Gå væk. Hønsefår, eller? Hønsefår, what the fuck. Hvorfor var det ikke lige, at jeg samlede deres mad op? Hvor fanden er deres lort, han? Ja, det er det ikke. Der er det jo for helvede. Fordi jeg er faktisk en lille smule sulten. Nå, men nu har jeg jo fået integrations. Integration. Integreret, var det, hvad jeg vil sige. Altså, vi holder bare integreret. Jeg fik jo integreret et nyt map. Og det skal siges, at når vi nu har integreret en ny map, så må vi jo faktisk også have nogle af de nyeste ting. Du kan godt fuck off, dit lille svin. Ej, hvor har jeg allerede brugt det der, dit lille svin for meget i min let's play, synes jeg. Åh, nej. Det har vi ikke set. Piss. Fuck. Fuck are you. Fuck are you. Du kan godt fuck off. Åh, dit lille svin, du kan godt fuck off. Fuck, de holder øje med en hurtigt, mand. Kraften kan godt fuck off. Løgn. I believe I can fly. I believe I can. Der er sgu da ulve. Bjørk. Oh, for helvede, mand. Vi er nødt til at komme derop for at kunne få nogle af de der lorte for der. Der er også noget sugar cane. Vi har lige nøjagtigt de 5 minutter og 26 sekunder. Jeg tror sgu ikke rigtig, vi når noget i den her let's play, men der kommer der selvfølgelig en anden efter den her, tror jeg faktisk. Der er alt muligt loot, men jeg tror sgu ikke rigtig, vi når noget overhovedet. Jeg skal altså lige have rettet på, hvad fanden der kan være galt, eftersom jeg ikke rigtig kan optage i mere end et kvarter. Det forstår jeg sgu ikke rigtig.
Vi stopper nok allerede, når klokken er 14, tror jeg, fordi at, jeg skal også nå at sige farvel og sådan noget. Så det passer mig fint nok, at vi stopper der til. Altså, det passer mig bare ikke fint nok, at der kommer sådan noget med, at du kan kun filme i et kvarter, og du er pisse nederen, du der. Du kan godt fuck off, lille svin. Se, der kommer den igen, ikke? Det er lille svin. Det er flot. Hvorfor fanden var det, jeg lige trappe den? Nå, ja. Nej, du må ikke falde ned. Giv mig. Giv mig. Ej, vi er allerede level 1. Fedt, mand. Nå, men så kan vi i hvert fald lige sove her. Er du sindssygt, mand? Jeg bedte kun om 3 får. Hold nu kæft. Hvor fanden er min enchantment table? Nå. Ja, det har jeg bare glemt. Det er fedt. Og der mangler jeg bare lige en. Nå, du kommer frivilligt, dit svin, hva'? Tak skal du have. Ja, men jeg kan godt lide dig. Sådan der. Så sætter vi den lige der. Vi kan selvfølgelig ikke sove. Fuck dig. Kæft, det er et fedt sted, der faktisk er derovre alligevel, jo. Altså, giv godt at være med at træde på det der. Jeg har også noget af det her. Kan man ikke fodre dem her? Kan man selvfølgelig ikke. Æd den. Æd. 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 Ej, det er dumt at lave kister, fordi vi skal jo sådan set ikke bo her. Men jeg ved sgu ikke rigtig, hvad fanden vi kan begynde at tage os til, fordi vi skal jo faktisk allerede næsten slutte os af. Så vi lige skal bare stå her og glo og snakke random. Og sætte den her blomst her og sige... Hey you. I can like your beautiful skin. But you're for old to me. But I cannot like this shit. Fuck are you? Det kan ikke samtidig sige. Au for helvede! Nå, jeg ved at dø, eller hvad? Nå, det er dig, dit lille svin. Hold. For helvede, nej. Hvor fanden kom vi fra? Hallo? Jeg finder mig alene. Ej, så er vi kraftede op på bakke igen, altså. Hvor fanden er vi henne? Jeg spawner sgu da overhovedet ikke her. Du kan godt gå væk. Jeg slår din egen gris ihjel, altså. For helvede. Fuck my life. Fuck. Fuck me. I cannot like this shit, it bugger you, altså. Hvis jeg nu bare ser mit... for helvede, mand. Au, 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 au. Okay, vi dør igen. Vi dør. Vi dør. Ah, kommer der fandme også 3 luder på mig, altså. God dog fik. Kommer du bare. Okay, det her, det er the survival shit, altså. Det her, det er bare survival shit. Get the fuck out of here for me. Er det egentlig ikke her? Kunne vi ikke lige nå vores... Kan vi ikke bare lige nå vores sted, som vi var? Jeg kan godt lide, når der er for, fordi så ved jeg nemlig, at jeg er på vej. Hey. Hallo? Jeg er på vej. Hey. Jeg kan ikke huske, om der var 3 på vores... på vores mark. Kan jeg sgu ikke. Fuck me. Hvad fald har jeg været før? Nå, men jeg vil sige tak fordi du så med. Jeg er Crucial Gaming, og det var en, ja, altså vores nyeste let's play. Så jeg vil sige tak fordi du så med. Og vi ses næste gang. Hej hej.